Hej derude. Tak for året 2013. Det har været et rigtig spændende år. Især har Sofie og jeg jo deltaget i Vild Med Dans. Sofie? Ja, det har været vildt. På godt og ondt. Men allermest har det bare været rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Og det har det jo også i kraft af jer. Alle jer, der har bakket op og været omkring os og hjulpet. Og I ved selv, hvem jeg er. Tusind tak for det. Uden jer havde det været knap så sjovt, tror jeg. Det er helt sikkert. I har virkelig givet den gas derude. Det har vi været rigtig, rigtig glade for. Så også tak for det. Men skal du danse med i 2014? Jeg har lært, at man aldrig skal sige aldrig. Så man kan jo... Så jeg kan godt klæde danseskoene og skal være klar, når du ringer? Ja, jeg tror godt, du kan regne med, at vi skal danse en gang imellem. Okay. Og hvad så fodbold? Ja, vi skal i hvert fald en tur til Barcelona, hvor der er en del fodbold. Ja. Så, men skal jeg spille med fodbold? Jeg har prøvet det to gange. Ja, det har du prøvet to gange. Om du skal fortsætte med det? Ja, det kan være, du skulle lære det lidt bedre så. Det var meget diplomatisk sagt. Okay, det tager jeg til efterretning. 2014 bliver vild med fodbold, hvor jeg skal lære at spille fodbold ordentligt. Og jeg måske skal blive endnu bedre til at danse. Det er op til Sofie. Hun kan lære mig det ordentligt. Men det tror jeg, hun kan. Okay, godt nytår. Jeg tror, vi stopper her. Godt nytår. Godt nytår, du. Godt nytår. Skål.